Så opvågnet. Tjek på kommelseskort. Spiser chips. Kamera oplader. Så kommelseskort er tom. Det er også kun 15% strøm. Så skal jeg skifte kamera. Så. Jeg kan ikke læse, men jeg tror, at der står 300 eller andet. 360. Det er altså ikke, har man fløjet 10.000 km. Det har vi altså ikke, men har man fløjet fra Singapore eller mega langt væk, og mangler 300-400 km, så er man altså meget tæt på. Hvis man er sådan en airliner jet. Lille by der. Kosi. Jeg tror vi er Slovakiet eller sådan noget. Der er så også vildt flot der. Der er en mulig bjerge og en mulig. Krakow heroppe. Også stor lufthavn. Jeg kender ikke alle dem. Jeg kiggede på mange, men jeg har ikke kigget på alle. Jeg kunne ikke huske. Krakow lufthavn kan jeg så ikke huske. Så det så passagerterminalen der. Det er sådan, det ligner sådan en Dash 8, Dash 8 der. Det kan godt være sådan en Dash 8-400 sådan en. Det er Havilland Dash 8-400. Det er sådan nogle Boeing 37, hvor der står Lufthansa der. Der står Ryanair her, og så er det så Boeing 737. Men vi er lige ved at være der. Så det er døgnet rundt sådan her. Døgnet rundt. Tusindvis af sådan nogle flyvninger. Altså, så er jeg kun med børn. Halvanden 100-200 mennesker, sådan små nogle. Der skal altså mange fly til at flytte, der er mange millioner mennesker hver dag. Jeg sidder 20 år i en lejlighed alene. Jeg er ikke vant til at være sammen med mennesker mere. Jeg sidder
11 år, den lejlighed her, 9 år i Lundtop, 2 km herfra, så er jeg 9 år. Min lejlighed op i Vedbæk sad jeg også mange år. Og i Helsingør boede jeg også en lejlighed alene der. Der var mellem 26-27 år, indtil jeg var 29 år gammel og så. Så er jeg kloget det op, der er jo hverken internet eller telefon eller noget som helst. Men det havde man jo ikke dengang, men jeg vil lige gå ud og tage nogle flere tips. Jeg skal faktisk skifte kamera. Lad os lige fylde nogle tips på. Jeg skal skifte kamera her. Det er 5% strøm. Den er 10 år syv. Vi er ankommet til Warszawa, hovedstaden i Polen. Og vi har uploadet der. Yes, god aften. Så er vi simpelthen nået til Warszawa, hovedstaden i Polen lige lidt. Jeg vil lige tage nogle flere tips. Uploade der. Skal ud af noget drikke, der står det kamera. Er tør for strøm, der er 4% strøm tilbage. 10 år 7. Så. Lad os stoppe det der kamera. Skal du have noget drik, jo? Jeg ved ikke, om vi kan nå det på det her. 3% strøm. Så skal der i hvert fald være hurtigt. 3% strøm. Så det er langt. Jeg pøser ikke optage det her i real time, jo. Så det gør jeg heller ikke normalt. Normalt flyver jeg lige en halv times tid eller 40 minutter. Så optager jeg lige 5 minutter. Så. Den er flyver fra København til Singapore, 12 timer eller sådan, så jeg ikke optager det hele. Så, men lad os få opdraget det også. Yes. 2% strøm. Nej, du lige skal uploade. Du skal i hvert fald stoppe kameraet.